tredjepladsen. Besked på det, ja. Og på førstepladsen har vi Oliver Jo Stade på Team Dyrus. Og til at dele medaljer ud til Nyborg-drengene har vi på den tredjeplads. Og så har vi Benjamin Sørensen fra Spansk Sæby på den anden plads. Og til at overrække medaljerne har vi på førstepladsen har vi Nanna Aarhus fra, og på førstepladsen har vi Esben Bjerg fra Team By Aarhus. I vil godt sætte den igen. Og på førstepladsen her har vi Astrid Holm Jarlowsen fra Team Sæby. Førstepladsen har vi Chris Kreiser fra Team By Aarhus. Og på førstepladsen har vi Chris Kreiser fra Team By Aarhus. Og det er Lars Jensen, som skal blive medaljer her. Han er udvalgt